du til fluefiskeri, så skal du komme til Vøjemåen i Lapland, hvor der er rigtig gode muligheder for store fisk, bækørred og stallinger, hvor der er rigtig godt lymfefiskeri, tør fluefiskeri, og vi bor ved en lækker vildmarkscamp ved Bergesøen med plads til 5 personer, hvor der er rigtig gode muligheder for nogle fede fiskeoplevelser, fede naturoplevelser, så tag til Vøjemåen i Lapland.